Hej Samaya, jeg vil mega gerne lige vise jer den her nye skjort for Resumé, fordi jeg ved, at der er flere af jer, der har spurgt, om de kunne se den på, og det kan I. Der er en lille sving og en elastik her, altså jeg er i størrelse small, og jamen, den sidder jo ligesom den skal. Den er utrolig yndig. Elastik i ærmerne også, og så har den det her bindestykke her om på ryggen. Ej, meget, meget, meget fint, hvor kraven jo også fortsætter ned i spids deromme. Virkelig, virkelig en fin sag. Hvis man nu ikke er til kjoler og sådan noget, så er det her jo virkelig et fint forslag, som man stadigvæk også kunne føle sig lidt fint, måske. Nu har jeg bare lige sat et par hvide bukser til, og et par hvide støvler, fordi jeg synes, det skulle være et hvidt sæt, sådan en rigtig sommersæt. Men man kan jo style den med ja, store hvide bukser, blomstrede bukser, ternede bukser, sorte